Hej, i dag vil jeg forklare, hvordan man producerer insulin. Og til sidste episode vil det demonstreres på en laboratoriemus, altså hvordan den reagerer på insulinen. Til at starte med skal jeg have designet mit DNA, og det vil jeg gøre ved først at gå ind ad døren, finde min computer, så jeg kan få lov til at designe DNA'et. For at designe mit DNA, så starter jeg med en promoter, der ligesom er med til at starte den her transkription. Dernæst et ribosom binding site, og herefter indsætter jeg et startkodon, og det fortæller altså, hvor translationen fra mRNA til protein skal starte. Efter jeg sætter startkoderen ind, sætter jeg genet ind for insulinallerlog som kode for protein. Det er altså området, der er translateret til en kæde af aminosyrer, der sammen danner et protein. Nu er vi kommet til, at jeg har sat stopkoderne ind, og det fungerer altså som et signal til at afslutte proteinsyntesen, der findes i tRNA-molekylet, der matcher dette kodon. Og nu har jeg altså bestilt mit DNA. Nu går jeg ind i forsøgsvejledningen for at finde næste step. Nu går jeg altså hen og finder gærceller og et tomt reagensglas, hvor jeg efter går tilbage til arbejdsbordet, hvor det er vigtigt at tænde bundselbrænderen for at holde alt sterilt. Jeg sender mit DNA og gærcellerne frem, og derefter så tilsætter jeg dem så i samme reagensglas. Og det er altså vigtigt at være opmærksom på, at man udskifter pipetten, for ligesom at få den optimale funktion af forsøget. Og det gør man altså hver gang man skal bruge pipetten til noget nyt. Efter jeg har mixet gærcellerne og DNA'et i mit reagensglas, overfører jeg nu en lille del af blandingen til elektrooperatoren og tænder den og derefter starter. Nu kommer en video frem, hvor vi egentlig bare ser gærcellerne få et elektrochok, og vi ser også plasmiderne med det designede DNA, hvor de funderer inde i cellerne. Efter det designede DNA er funderet ind i cellerne, kan det ses, at der sker en proteinsyntese. Her ser man en transkription, som transliterer DNA. Vi ser her RNA-polymerase, som binder sig til startsekvensen af DNA-molekylet. RNA-polymerasen bryder hydrogenbindinger ud fra DNA-skabelonstregen. Det, der sker inde i cellens ribosomer, er, at translationen oversættes til RNA, oversættes RNA til aminosyre, og proteinet bygges herefter. Efter det skal proteinet folde sig ud, og det skal det altså for, at det kan få den rigtige struktur og funktion. Og på den måde så bliver gærcellerne altså også genmodificeret til at udtrykke det her designet DNA. Nu går jeg ind i forsøgsvejledningen for at se, hvad næste step er. Jeg går hen til skabet for at hente en petriskål og antibiotikum B. Jeg går nu tilbage til mit arbejdsbord og placerer det på bordet. Jeg tager nu de gensplejsede gærceller fra elektrooperatoren hen til petriskålen, og det er altså her, hvor jeg tilsætter antibiotikum B. Jeg skal nu inkubere petriskålen i inkubatoren. Jeg beholder temperaturen 37 grader, og gærcellerne trives bedst i den temperatur. Jeg tjekker min forsøgsvejledning igen for at finde ud af, hvad næste step er. Jeg skal nu hente et vækstmedium og et rent reagensglas.
Jeg går tilbage til mit arbejdsbord, hvor jeg tilføjer cellekolonien til mit rene reagensglas, hvor der også tilføjes vækstmediet og antibiotikum B. Jeg skal nu inkubere reagensglasset i inkubatoren, og igen beholder jeg min temperatur på 37 grader. Jeg henter en ny kanyle, og her suger jeg altså indholdet fra reagensglasset op i min kanyle. Jeg går nu hen til fermentatoren og indsætter indholdet i den. Jeg klikker på computeren og beholder temperaturen, mens jeg pH-værdien ned på 6, og ellers så trykker jeg egentlig bare start. Fermenteringen var vellykket, og nu vil jeg begynde på den sidste del af insulin. Jeg kigger på forsøgslejren igen og går derefter hen og henter en kanyle fra skabet og suger insulinen op. Jeg går nu hen til computeren for at bestille en mus med diabetes. Jeg sætter min mus ind i hjulet og sprøjter den derefter med insulin. Jeg kan se, at dens millimol per liter er 10, hvilket er meget højt, og det vil altså sige, at vi ved, at musen har diabetes. Jeg vil gerne have den under 0,5, hvilket jeg godt kan se, at den gjorde. Jeg er nu færdig med forsøget, og alt gik efter planen.